Hello fellas! Så er vi tilbage, og det her det er faktisk, vi recordede os i går, så nu er vi er faktisk begyndt at være rimelig hyppige til det her med at record. Og hyppige, det betyder vi recorder tit, ikke? Oh fuck, vent lidt, jeg skal lige have editet noget på Skype, så undskyld hvis det black screener, og hvis det ikke gør, så er det bare helt fint. Skal lige skrue lidt ned for Skype, halvt ned eller sådan noget, fordi ellers kan man næsten ikke høre mig i forhold til. Jeg håber det er okay nu. Hej Katter. Let's hope. Hej Hope. Hej. Tilbage til Minecraft. Ja. Yes. Vi har fundet, altså det her er vores lille, altså den her cave, den fandt vi faktisk. Det var det første lige sådan vores spawn point, sorry. Og vi har lige fundet noget abandoned mineshaft, som vi ville vise jer. Plus at vi så også ville lave lidt ekstra. Vi synes bare at vi ville record noget, fordi at vi igen, eller det synes jeg i hvert fald, jeg ved ikke om Christoffer tænkte, at det er jo lang tid siden vi har recordet, udover lige, jeg har også uploadet en video i dag. Men altså det er jo, det er ikke, så det er ret lang tid. Jeg tror. Hvor var det egentlig den var henne? Hernede. Med sorte. To sek, jeg skal lige have noget XP. I love 1,3. Dejligt. Det er nice. Næsten level 2, og jeg har ikke fået XP for nogen monsters, tror jeg. Jo, måske en enkelt skelly, som vi nakkede her. Faktisk lige her. Nej, nu var der fik XP. Nå, ja. den vej. Den her vej, der er... Okay, spider. Okay, spider igen. Ah, den der. Gold. Au. Slår jeg dig? Ja, der er 2 spawner lige sådan. Har de disablet? Fuck. Oh shit, der er skelly på. Oh god, why? Skru lige lidt op for mit headset, for jeg kan næsten ikke gøre det, kan du? Sådan der. Giv me that XP! Ja, vi skal ned og have sat lige ja, på. det er meget... Yeah! Shit. Vi skal have fjernet PvP. Ja. Sådan der. Hvordan? De spawner på den anden side. Spawner på den anden side. Hvor var den anden? Var der ikke en til? Nej, det var der måske. Og kan du hernede? Der er en spider eller en cave spider. Jeg har ikke selv meget liv. Jeg har 3,5. Det er en. Ah, det er bare en almindelig spider. De vil ikke røre os, så længe vi står her. What the fucking cave spiders, man. Oh shit, den kom efter mig. Det var ikke en normal spider der. Nej, det var ikke. Nå, det var også en anden jeg mente. Det var en anden jeg mente. Kan du bare få det selv? Lad bare lade den der blive derinde, den bugger alligevel. Nå, vi skal bare lige have lyst det hele op og fundet en chest med nogle melons. Det var dejligt med lidt food. Så er altså lidt iron alligevel. Meget low på iron og på alt andet faktisk. Ja, vi har ikke specielt mange resources. Men som sagt, så vi også lige startet. Så vi startede faktisk i går. Ja, iron. Ja, oh my god. Jeg har bare løbet forbi tonsvis af iron. Måske ikke tonsvis, eller det kommer an på hvor meget det vejer. Jeg ved ikke hvor meget det vejer. Skelly. Kill that skelly. Ja, måske ikke så meget iron alligevel. Coal. Jeg kan godt lide at mine coal og redstone, som vi ikke har fundet noget endnu. Ja, og diamond endnu mere. Ja, jeg kan godt forstå, at lide mig diamond. Jeg har 2,5 hjerte tilbage. Fuck. Der er en creeper. Det er sådan et der underlige dirt rum der. Nej, du sagde de var lavet bedre. De var blevet bedre, ikke? Jo, de var buffet. Det var i hvert fald det, jeg har fået at vide. F mit liv. Jeg har fundet en spider, tror jeg. Med alle de creepers og price tag jeg får, så. Og der er der er fucking meget guld lige her. Det er måske ikke. Jeg aner ikke engang hvor jeg er henne. Jeg sætter bare på at du kan finde op og sige hvor kommer jeg. Hvad? Kan jeg ikke lide den spawner der. Jeg ved godt, de kan måske ikke komme ind til mig, vel? Men alligevel.
kæmpe monster. Phantom Keys. Bitch, please. Let's hope for melon seeds. Bitch. Jeg troede ikke Skelly skulle skyde igen. Nej! Jeg troede ikke Skelly skulle skyde. Du kan godt finde noget selv, ikke? Jo, tror jeg. Jeg kan nemlig ikke finde tilbage. Jeg ved ikke om... Jeg vidste ikke Skelly skulle skyde igennem. Altså, forbi fence post. Altså, han stod... det eneste sted, han kunne skyde, det var der stod en fence post i vejen. Jeg vidste bare, man ikke kunne gå igennem der. Shit, en creeper springer mere nu. Shit. Oh my fucking. Jeg kunne bare høre det. Kunne du høre det? Ja. Jeg har ikke nogen samspur, mand. Det er godt, jeg ikke prøver. Ja, det er ikke særlig meget. Men... Nok. Havde jeg ikke engang allerede fjernet det der? Det her ser meget lovende ud, vil jeg sige. Altså med mine vejfinding skills. Jeg har fundet en masse XP, der ligger der sted, så det er garanteret dit shit. Ja, det er det. Jeg har fundet dit shit. Okay, godt. Yes. Hvad havde du fundet? Fuck. Mads, jeg har kun 2 HP tilbage. Jeg er fuld. jeg har, hvad hedder det? Nu er jeg... lag. What? Hvorfor var der lige lag der? Jeg er ikke fuld... Fuck, der er fucking mange... Hvad fanden sker der for deres AI, men de finder mig bare fucking nemt. Sådan der. Dyggen der. What the fucking skeleton. Oh shit. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare skal. Jeg ved heller ikke, hvilken vej jeg skal. Og nu er der også en... Hvad? Fucking hell, man. Ja. Var din mund. Ja dog. Uha. Du må ikke vande. Undskyld. Followers bliver, eller... Followers, what? Så for søren. Subscribers bliver bange for dig. Godt, hvis du. I guess at... Jeg ved ikke det nu, jeg er level 13, jeg har næsten ikke mere liv tilbage, Mads. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal. Du skal bare... kan du huske det op med de der spawnspawners, der kom vi jo lige ind. Lige foran en faktisk. Så skal du lidt op. Ja, jeg ved godt. Har fundet. Jeg skal bare væk. Jeg kunne altså ikke nå at kigge ned i den der fucking chest. Nej, det er lige meget. Jeg ved bare ikke, hvor den er henne, så... Nej, jeg kan følge den nede i snart jeg har lagt alle mine ting. Måske den her vej. Her har vi i hvert fald været før. Her, den her vej, altså den nede her. Den nede her. Jeg har en... Må jeg godt lige få et sværd eller noget? Og måske også en pickaxe. Det er din, og det er din pickaxe også, sådan der. Yay. Og du kan godt finde vej herfra, ikke? Jo, no. Jeg er level 13, mand. Der kan også svære... Ja, du fik også mit XP, ikke? Jo. Men. Og jeg har spider-eye. Men det var man ikke spider-eye. Du skal ikke spise det i hvert fald. Mister rimelig meget liv. Jeg har lidt bones og boner med, jeg har fået noget melons. Sagde du kaldte det boner meal? Nå ja, det gør du altid. Intend you. Fuck, jeg er ikke nogen torches heller. Fuck det. Jeg er en Chuck Norris. Eller det er du. Jeg ved det godt. Ved I hvem, hvis I ved hvem Chuck Norris er, ikke også? Så jeg var i Kroatien, ikke? Det er også derfor, jeg måske ikke har uploadet så mange videoer, fordi vi har været på ferie. Men der så jeg en, altså først, der kom en dame gående. Nej, hun kom faktisk gående bagefter. Først der kom ham der manden gående, ikke også? Han lignede Chuck Norris på en prik. Han havde det samme hår, det samme skæg, og den samme hårfarve og sådan noget. Og han havde bare et lidt tyndere ansigt end Chuck Norris, tror jeg. Og så, så bagefter ham, han gik sådan meget beslutsomt og meget sådan hurtigt, ikke også, med hastige skridt. Så lige bagefter ham, der kom sådan en blondine gående, som var sådan, hele sådan, hendes mund, den sad mega langt inde i ansigtet på hende. Som om hendes ansigt lige var sådan helt trykket sammen. Ja, det er ikke sjovt, hvis man ikke ved, hvem han er. Har du fundet den der chest? Har du fundet den der chest, Mads? Jeg ville gerne sige ja. Fuck, jeg får sådan nogle frame drops nogle gange. Helt vildt. Eller det er ikke helt vildt, eller det er lidt vildt. Men... Nej, det var lidt vildt. Det er måske en halvkedelig episode, den her. Nej, I får min historie med fra min ferie, så det er simpelthen... Jo, og så var vi også... kribser. 2 kribsers. Der går jeg ikke ind. Så er vi ude på sådan en båd, ikke også?
hvor du mener, der skulle være sådan en glasbund, hvor man kunne se fiskene under vandet og sådan noget, ikke? Fordi det er meget... Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, det... Jo, det gjorde du. Det gjorde du. Ja, men så må du retry igen. Hvad gjorde du? Ikke noget, jeg fandt bare mad. Nå, hvad var det, du ville fortælle, Mads? Det var, at så var vi ude i sådan en båd, hvor der var supposed til at være en glasbund, så man kunne se under vandet og sådan noget, og fiskene og sådan noget. Så kommer man ind i den der båd, ikke også? Og så siger de, så kan I gå ned under og kigge på glasbunden og fiskene under. Og hvor store tror jeg så de der glasbunden der var? Det var ikke engang helt, jeg troede det var sådan en stor firkant, på 4 gange 5 meter eller sådan noget. Men nej, det var det da ikke, fordi det var bare sådan nogle små fæsende ting, hvor man lige kunne kigge ind over en væg. Og så var der et glas på målene cirka en halv gang 1 meter. Og så var der kun 2 af dem. Så alle folk de stod bare rundt om den der i timer, og det, jeg fatter virkelig ikke hvorfor vi gjorde det. Fordi der var ikke noget at se. Og så var sådan en kedelig havbund. Det var bare en helt almindelig havbund. Og så var der også meningen at vi skulle se delfiner på den der tur der, fordi det havde lovet os. Men dem var der selvfølgelig ikke nogen af. Ja. Og så vores hotel, ikke også, der er ekstremt mange tykke mennesker. Der var ekstremt... Vi tog den spawner den vej. Kan du bruge den der chest der? Det ved jeg sgu da ikke. Men... så der var virkelig alle mændene, det lignede de var gravide. I shit you not. Det er spændende. Ja, det var i hvert fald en oplevelse. I'm sorry to say it, dude, men jeg tror altså ikke, jeg kan finde et chest der. Nå, så var du finde, at jeg har intet dyr tilbage. No life. Ja, du er no life. Health. No life, yes. Jeg har no life. No health. Har du ikke en... Nå, det har du da også. Har du det også. Ja, så skal man bare lige op herfra. Cool skills. Nå, jeg skal ud og finde et eller andet mad. Ja. Oh my god, jeg har stadig... jeg skal til at... Jeg ved ikke om der er et eller andet timerprogram til Fraps, sådan så man kan se hvor lang tid man downloader eller recordet, fordi at jeg skal virkelig til at holde styr på det. Og jeg har ingen idé om hvor lang tid. Du kan bare kigge på vores, Skype opkald, og så kan du se hvor lang tid det har varet. Nej, kan du. Fra da du startede. Fra da du startede, shit, der var et hul midt i. Hvordan fanden kom op igen? Kan du, vi har jo snakket længere tid. Ja, men så kan du bare huske på, hvor langt Skype-opkaldet var, da du startede den. Go away, you bitch! Gå away fra mig! Okay, der er 2 køer, der er fanget ind i bladene. Jeg nakker en creeper, kan du. Jeg er stolt af mig selv. 3. Så er du stolt af dig selv nu? Ja, faktisk. Vi skal have noget weed. Det er det egentlig. Weed over det. Ja, det er noget. Jeg kan ikke huske, om jeg glemte at lukke døren igen. Så er jeg stolt af mig selv nu. Jeg ved jo godt, at du forsøger at der er et eller andet mig. Så gør jeg det et eller andet. Tadam. Copyright, sorry. Copyright. Jeg tror ikke, de ville kunne høre, det var den. Tak. Wow, hvad laver jeg? Bare virkelig wow. Der var en ko, 2 ko, What? 3 ko. Jeg fik XP! 2 mukoer. Selv var en mukoer. Vi kan snart lave iron armor. Wow, hvorfor dropper virkelig nogle gange så dropper min frames helt ned til sådan 0 eller 1. 0. Okay, jeg har noget kød til dig. Kød. Noget kød, katter. I noget like råt meat. kød. If you know what I mean. Bare det er hårdt. Vi skal også skaffe noget wood. Bare det er hårdt kød, katter. Det er mega hårdt og råt. Og hvad? Og råt.
Ja.